Forestil dig et sted, hvor træerne forsvinder, og hvor maden tilberedes over åben ild, mens skovene skrumper dag for dag. En verden langt fra vores, men alligevel tæt forbundet med de udfordringer, vi alle står overfor. Her i hjertet af Mozambique arbejder danskere og mozambikanere side om side for at plante nye rødder. Rødder, der ikke bare skal genopbygge skovene, men også give håb og skabe jobs og fremme et bæredygtigt fællesskab. Velkommen til Fødder og Rødder, en historie om mennesker, der trodser klimaforandringer og fattigdom med træer, vilje og fællesskab. I dag skal vi dykke ned i dette unikke projekt, der strækker sig fra Sønderjylland til Mozambique. Vi møder ildsjæle som Niels Ole Krog og Ursula Dietrich Petersen, der sammen med lokalbefolkningen i Mozambique planter fremtidens håb. En træplante ad gangen. Vi starter med Løgumkloster Højskole, hvor Fødder og Rødder blev stiftet. Her taler vi med Ursula Dietrich Petersen, forstander på højskolen og kasserer i foreningen. Ja, der er to ben, som vi står på som højskole, som peger ned mod det, jeg tænker, de har brug for i Mozambique. Og det ene er bæredygtigheden og selvforsyningen. Det er, at man kommer helt tæt på den natur, vi er en del af, og som vi lever af, og som vi også formidler her på skolen til vores unge, og som jeg kunne mærke, da jeg snakkede med Niels Ole om projektet, som han egentlig også rigtig gerne vil formidle i Mozambique, at vores verden er mere end mobiltelefonen og asfaltveje, og at vi er simpelthen allerbedst hjulpet, når vi selv kan forsyne os selv, hvis det bliver nødvendigt, og om det bliver nødvendigt. Og at vi også får en mindre madspild og mindre spild af de ressourcer, vi har sammen her på kloden, hvis vi faktisk også ved, hvor hårdt arbejde det er, og går i gang med at dyrke vores mad og spise vores mad. Så det er den ene. Den anden er demokratiet. Den anden er at gøre det samme, og jeg siger nogle gange for sjov, jeg kan kun ét ord på portugisisk, og det er associação, og det betyder forening. Og det er noget, vi lærer vores unge her at organisere sig. Være et fællesskab, der på demokratisk vis sammen finder ud af, hvad der er brug for, og hvordan man organiserer sig, så man har en stemme mod dem, der endelig har kapitalen. Fordi ellers er vi jo altså afhængige af dem, der ligesom skraver de der ting sammen og sidder på produktionsapparatet, eller hvordan man nu skal sige det. Og det er det andet, de har brug for i Mozambique, at lære at være demokratiske sammen og stole på hinanden og gøre det samme. Så det er de to ting, der var noget, der var vigtigt. Har du også nogle personlige bevæggrunde til, hvorfor du valgte at gå ind i den her forening? Det, der er tættest på det personlige, det er, at vi faktisk har haft en elev fra Mozambique her på skolen i de første 3 semestre. Han blev simpelthen 18 måneder, det er maks, man må blive som international elev på en dansk højskole. Og vi lærte simpelthen så meget af ham. Altså han kom fra det fattigste sted, hvor der kun er et måltid om dagen, hvis det overhovedet slog til, og han var simpelthen det mest afbalancerede og søde og gode menneske, jeg har mødt længe, og de andre havde mødt længe. Og der opstod sådan en, gud, nu er vi i Sønderjylland, og det yderste hjørne af Danmark, og så åbner verden sig for, at vi faktisk er globalt forbundet. Og det kunne jeg godt mærke, da vi begyndte på vores lille højskole her, helt nede i Sønderjylland, at vi jo også i en grænseregion. Vi er forbundet med Tyskland, vi er forbundet med Holland gennem vores Vadehav, og det er hele det projekt, der kun kan lykkes, hvis vi er flere sammen. Og gennem det store hav er vi også forbundet med Mozambique og med de mennesker, der bor der. Så det, at vi lige kigger lidt længere end vores egen havelåge, det er noget, jeg rigtig gerne vil give de unge med. Og som sagt har jeg den der personlige relation til Nelson, som jeg lærte at kende her på skolen. Niels Ole Krog har en unik historie bag sit engagement i Mozambique. Hans venskab med Vasco Banzane satte noget særligt i gang. Altså jeg kom jo til Mozambique allerede som 25-årig, og Vasco var 22 år. Men da jeg ikke anede noget om Mozambique, så blev han faktisk min rådgiver. Med rigtig god rådgiver, en mand, der taler i billeder og fik mig til at forstå nogle sammenhænge. Og da vi gik op og ned af hinanden, da jeg var udsendt for Tvind på et stort hotel i hovedstaden Maputo, så fik jeg utrolig meget ud af at være sammen med ham. Vi fik et rigtig godt venskab. Så sker der det, at jeg tager hjem efter en rumtid dernede. Jeg var rådgiver på et stort hotel dernede. Jeg havde i Danmark en baggrund på et andet hotel. Og så holder jeg forbindelsen med Vasco, og min familie i Danmark støtter hans familie dernede med nogle beløb til diverse ting. Og en dag får han så en dreng, og han blev så opkaldt efter mig. Han hedder Nelson. Og Nelson henvender sig til mig, da han blev født, efter jeg var dernede.
henvender sig så på et tidspunkt på Messenger til mig og siger, hey, det er mig, der er opkaldt efter dig, og hvordan har du det, og hvem er du, og sådan noget. Og så begynder vi en lang snak, der sådan set stadigvæk pågår nærmest dagligt. Så siger jeg så her til Ursula, som er forstander her på højskolen, så siger jeg til Ursula, jeg har faktisk en ven altså dernede i Mozambique, som gerne vil til Danmark. Og så afbryder hun mig nærmest og siger, han skal her på højskolen. Og så får han, som Ursula også har fortalt, 3 lange ophold her på stedet. Og var selvfølgelig meget sammen med mig også. Og jeg er så også flyttet her til Løgumkloster fra Flensborg, for at kunne være en del af højskolen, hvor jeg sidder i bestyrelsen. Og jeg tænker, at det her med dit kendskab til Mozambique, det satte jo noget i gang med dig med det her projekt, du startede op på benene med Fødder og Rødder. Kan du lige fortælle, hvad der var, der ligesom... Altså det var jo levet solidaritet i min ungdom. Det er sådan set altid det, jeg gerne har hvilet. Altså gerne ville være sammen med mennesker fra andre lande. Så at det her bliver bare så stor en oplevelse, så den flytter mig helt vildt meget. Altså jeg var også i Afghanistan og bygge skoler og bore brønde inden da, og har været andre steder og lave 3. verdens hjælp. Men det her var så stort, så det har bare fyldt i mig lige siden. Før vi går et spadestik dybere med Fødder og Rødders arbejde i Mozambique, er det vigtigt at forstå, hvilke udfordringer landet står overfor. Lad os tage et hurtigt kig på nogle nøglefaktorer af Mozambique, som hjælper os med at forstå, hvorfor Fødder og Rødder gør en forskel. Befolkningstallet. Mozambique har en befolkning på ca. 30 millioner mennesker, og det tal er stigende. Over 65% af befolkningen bor i landdistrikter, hvor infrastrukturen ofte er dårlig, og hvor folk lever under fattigdomsgrænsen. Fattigdom og levestandard. Cirka 46% af befolkningen lever under den nationale fattigdomsgrænse, og mange familier overlever på under $1,90 om dagen. Det svarer til 12,9 kroner. Især i landdistrikterne er adgangen til basale ressourcer som rent vand, sundhed og mad begrænset. Afskovning. Mozambique er hårdt ramt af afskovning. En stor del af landets træer er blevet fældet til brænde, som stadig er den primære energikilde for mange husholdninger. Dette har alvorlige konsekvenser for miljøet og gør, at folk skal rejse længere for at finde brænde. Manglende adgang til rent energi. I Mozambique laver 9 ud af 10 familier stadigvæk mad over åben ild. Det fører til sundhedsproblemer, især blandt kvinder, der tilbringer meget tid ved bål, og der er samtidig en stor miljømæssig belastning. Klimaændringer. Mozambique er også et af de lande i verden, der er mest sårbare over for klimaforandringer. Landet oplever hyppige cykloner, oversvømmelser og tørkeperioder, der rammer landbruget hårdt og forværrer fattigdommen. Økonomiske udfordringer og korruption. Mozambique har et stort potentiale for økonomisk vækst, men korruption har længe været et problem. Flere internationale donorer har trukket sig, hvilket har gjort det sværere at få økonomisk støtte til udviklingsprojekter. Som vi har set, står Mozambique over for store udfordringer. Fødder og Rødder arbejder direkte med nogle af disse problemer, især afskovning og fattigdom. Lad os nu høre fra Niels Ole Krogh om, hvordan Fødder og Rødder forsøger at gøre en forskel igennem deres projekter. Jamen altså, man skal have en ramme omkring det, man laver. Hvis man vil opnå nogle ting, og det er jo så åbenlyst, at Danmark er et foreningsland, et højskoleland, og der sker rigtig, rigtig mange ting. Jeg har lige her i weekenden været på noget, der hedder CISO-seminar. Det var det var på Askov Højskole. Og der var der 300 organisationer, ikke alle sammen repræsenteret, men der var 120 medlemmer, og de fleste af dem kom så fra 300 organisationer, der arbejder i det globale syd, for at hjælpe de mennesker. Så det er jo bare en folkebevægelse i virkeligheden. En lidt usynlig folkebevægelse. Og den vil jeg gerne være med til at synliggøre. Og vi har brug for en ramme, og så danner man en forening. Det gør man jo i Danmark. Bare der er 5 personer, der har en idé, så danner man en forening. Og jeg ringede til de 6 andre bestyrelsesmedlemmer, som alle sammen bare sagde ja. Så altså, der er jo også virkelig en mega trend lige nu. Altså, vi er godt klar over, at klimaforandringerne de presser sig på, og dem, der sveder mest, det er i det globale syd. Og det er derfor, vi skal støtte dem. Og det er der en helt almindelig forståelse for. De fleste mennesker ved så ikke lige, hvad de skal gøre. De støtter måske med deres penge eller med en underskrift eller noget. Men os, der har muligheden, vi skal faktisk tage afsted. Altså jeg siger gerne, at der kommer sådan en folkevandring af folk med erfaring og folk med vilje til at gøre en forskel. Så de mærker i det globale syd, at vi faktisk gerne vil betale noget af det tilbage, som vi er
er årsag til, at de står med nogle kæmpe problemer i dag. Det er jo vores industrialisering og vores udbytning af den tredje verden, altså det globale syd, der gør, at der er behov for hjælp. Hvad er selve projektets mission for jer? Hvad er det, I gerne vil gøre en forskel på dernede i Mozambique? Altså vi arbejder meget konkret. Altså vi snakker meget, men vi handler mere. Det er i hvert fald ideen. Altså handling giver forvandling. Det er ligesom et af vores mottoer. Så det vi helt konkret vil gøre, det er, at vi vil have plantet flest mulige træer. Og vi vil afskaffe mest mulig fattigdom. Så der indgår, altså vi tager ligesom et område og kigger på en helheden der. Kan vi skabe nogle job ved at lave en planteskole, hvor vi opfostrer de her 10.000 af træer, der skal plantes ud i mangroveskovene eller i bushen, hvor de har fældet alt træet. Problemet er i Mozambique, man har fældet langt det meste træ. Folk skal gå meget langt for at få deres brænde, og de laver mad over bål. Så vi kigger ind i en helhed. Vi skal stadig sikre, at de har brænde tættere på, end de har i dag måske. Vi skal samtidig sikre, at der opstår permanente skove, og vi skal sikre, at de får job, og de kan lave opsparinger, så de er i stand til at øge deres levestandard fra meget, meget lav, ufattelig lav, til bare mere end et måltid om dagen, og med mulighed for at investere i den kære eller den cykel, eller noget andet, som gør, at de får et lidt bedre liv. Så det er det, som kan sige, det meget konkrete, lavpraktiske, og kan vi nu lave en forretningsmodel, så de her planteskoler, de breder sig til mange steder i Mozambique, og betyder, at familier får et levebrød, så er det selvfølgelig det, vi skal. Så den forretningsmodel har vi ikke helt styr på endnu, fordi ligesom alt muligt andet, så er det mere kompliceret end som så, at få noget til at virke i lang tid. Men den skal vi simpelthen have opfundet. Arbejdet i Mozambique møder jo ofte udfordringer, ikke mindst i forhold til korruption. Hvordan takler fødevarerådet disse forhindringer? Ja, vi er jo lige startet, det vil sige, at vi har rigtig mange erfaringer, vi skal have gjort os, og rigtig mange fejl, vi skal begå. Så vi har i al ydmyghed, vil jeg sige, vi har ikke rigtig nogen erfaringer med korruption endnu. Og det er heller ikke sikkert, at vi får det, eller i hvert fald vil vi ikke begive os ind i det felt. Vi har snakket med de andre NGO'er dernede, og de siger, at vi afviser det. De mærker jo en gang imellem, at der er nogen, der vil have nogle penge af dem, uden at komme med en ydelse for det. Og der er det faktisk lykkes for dem, at ikke at skulle betale korruption, og det hænger nok sammen med, det er de her humanitære organisationer, som mozambikanerne godt ved, at hvis de tager noget fra dem, så tager det fra dem, som i grund har brug for det. Så korruption vender sig mere mod virksomheder, heldigvis. Og så er der også et fast forankringspunkt i dig, som ofte er dernede, kan jeg forstå. Ja, altså det er sådan set lidt en betingelse. Altså, vi vil ikke sidde og styre de her ting fra Danmark. Altså, vi har jo et fantastisk samarbejde med en organisation, der hedder Livaningo, som er en mozambikansk NGO, hvor de sidder 70 mennesker, både som er ude i marken, men også som sidder i kontor i Maputo. Og dem har vi en aftale om, at vi skal samarbejde. En helt konkret aftale, og de er faktisk i gang med lige nu at finde ud af, hvor vi kan starte henne. Og vi har fået tal, så vi kan lave et budget, så vi kan lave gode fondsansøgninger. Så vi tager den simpelthen derfra, og så ser vi, hvor langt vi kan skabe noget i løbet af et år. Og selvfølgelig vil vi skabe meget, meget mere i de kommende år. Men altså, vi skal lige have lagt trædestenene, og så går vi videre derfra. Ja, for jeg tænker også, at det lokale engagement er meget vigtigt, at man får inddraget de her lokale samfund og landmænd i projekterne. Har I mødt nogle udfordringer undervejs? Altså, jeg har mødt folk, der har haft udfordringer, men ikke uoverstigelige udfordringer, vil sige, fordi jeg har været i det der NGO-miljø. Altså besøgt Kurt og Lisbeth fra Utoma Agri, som har en landbrugsskole op ved Chai Chai. Jeg har besøgt Alexandra fra Spanien, som har et kæmpestort permakulturprojekt og socialt projekt i det hele taget. Og jeg har besøgt en amerikansk NGO, der hedder Eden Forestation, som planter globalt 1 million træer om dagen. Så deres erfaringer har vi lyttet rigtig meget til, at de har
hilst os velkommen. Vi har været der, vi har besøgt dem, vi har været ude og se planteskoler i Vancouver, vi har været på planteskoler på land, og de erfaringer har vi så taget med os, og som sagt, de har, altså det jeg hører om nu Eden Forestation, som er kæmpestor, de har været udsat for korruption, det skal jeg ikke kunne sige. Men de mindre NGO'er kan faktisk holde det fra sig. Udover træplantning arbejder Føderådet også på at mindske klimaaftrykket i Mozambique. Dette indebærer blandt andet at finde løsninger til effektiv energibrug. Nu det er jo ikke vores hovedfokuspunkt, men det er jo med. Og det, som man faktisk meget let kan gøre, og det er jo folk, der har set den her udsendelse med Anne og Anders i Kenya, altså i Afrika. Den Kenya-udsendelsen, der var der faktisk et eksempel, hvor at der var opfundet ret primitive ovne, som nedsætter forbruget af brænde til det halve, og som minimerer dødsfaldene blandt de kvinder, der står i røg dagen lang, markant. Så det er i hvert fald noget af det, vi tager med os, og jeg har faktisk fået telefonnummer til den pågældende agent i Kenya, som vi vil tale med. En anden måde, man kunne minimere det på, det var ved at bruge solceller. Det er så lidt mere omkostningstungt. Altså det koster hurtigt 1.000, 2.000, 3.000 kroner at få etableret sådan et solcelleanlæg med batteri og med en kogeplade. Og de penge har man bare ikke i Mozambique. Altså bønder har ikke penge. Så vi kan ikke på den måde ligesom forvente, at det skal ske. Vi kan bruge det som måske et pilotprojekt, hvor at 10 bønder, der er med på vores planteskole, får de her ting. Og så kan man bruge det til at vise, sådan kan det altså også lade sig gøre. Men der skal være nogen til at betale det. Og det er ikke penge, vi vil selv lægge i kassen. Det kan være en del af helheden i projektet, hvor vi tager hånd om alle de udfordringer, der er, og prøver at løse dem så godt som muligt, hele vejen rundt. Så det her med, at det er et pilotprojekt, det her med, at man lærer at forvalte brænde, så man får det mest effektive ud af det ved at have en ovn, man kan ligesom varme det i. Det kan jeg forstå, at det er måske step 2 i jeres indledende projekt. Ja, det er det, fordi vi er jo kun fra april. Så det vi er meget opsat på nu, det er at få den første portion penge, og den får vi via medlemskaber. Vi håber på rigtig mange medlemmer allerede inden jul, 200. Næste år vil vi gerne op på 500 medlemmer. Og så donorer. Så dem, der ser her, er meget velkommen til at gå ind på vores Facebook-side eller på vores hjemmeside og donere og melde sig ind i foreningen. Og så har vi et håb om, at der er en fond, en bestemt fond, der vil bidrage med 20.000 euro, altså 150.000 kroner. Sådan så vi for 250.000 kroner vil kunne beplante det første ø i mangroveområdet. Så vi har det som et eksempel på, at vi gør faktisk noget. Og med det som dokumenteret på film og så videre, kan vi så gå videre til andre fonde, og så håber vi på, at de så åbner deres kasser for formålet. I har også det her med en pejlemærke med, at I gerne vil have den her fælles køkkenhave op at stå og en langsigtet landbrugsstrategi. Vil du komme lidt nærmere ind på det? Ja, altså vi har selvfølgelig de største ønsker og håb for, at det lykkes for os. Og med i vores pakke ligger der også, at når vi kommer ud og etablerer en planteskole, så får folk job der. Men de skal også have viden. De skal, og der var jeg ude at se en planteskole, som Eden Forestation har. De har rigtig mange forskellige steder dernede. Og så kommer man kørende ud af de mest elendige veje. Og lige pludselig så er man på stedet ude i bushen, og så åbenbarer der sig bare sådan en meget tjekket planteskole, hvor du ser 10.000 af træer, der er plantet af de 20 medarbejdere, der måske er der, som går rundt i meget ordentlige arbejdstøj og har travlt med at plante og ja, det vi også så derude, det var, at de simpelthen sad og bankede på store nødder for at få frøene ud og sorterede frøene også. Altså det gjorde de manuelt. De køber også frø ind i meget store mængder, men det er også en måde at gøre det på, så det omkostningerne holdes nede. Og samtidig var der så også en fælles køkkenhave der, som var meget, meget smuk, meget imponerende. Det var meget frugtbart der.
Og der fik medarbejderne så grøntsager med hjem derfra. Men det, som vi så også vil prøve på at kombinere det med, det er mikrolån og det er spareklubber. Mikrolån, som alle sikkert har hørt om, det er nok ikke så lad sig gøre, fordi det kræver, at du har noget, du kan sætte ind som sikkerhed for et lån. Men spareklubber, hvor at en del af den løn, de så tjener, samles i en pulje, og så får man på skift udbetalt skal vi sige 1000 kroner eller sådan noget, som virkelig betyder, at man kan få noget, man altid ikke kunne få. Og det er især kvinder. Altså det er ofte kvinderne, der kan finde ud af at være sammen om det, fordi de har en særlig rolle i Mozambique, ligesom de har i så mange andre afrikanske lande, og for den sags skyld også i Vesten. Men altså erfaringen viser sig, at kvinderne kan godt finde ud af at gå sammen i de her spareklubber og opildne hinanden til at spare mest muligt, og så glæde sig til, at nu er det min tur næste gang til at få portionen. Hvad er fremtiden for Fødder og Rødder? Niels Ole fortæller om deres håb og mål for projektet. Jamen altså, vi håber, at det vokser maksimalt. Men vi kan jo også være nødt til at affinde os med, at det blev et projekt, og så stødte vi ind i så store vanskeligheder, så vi ikke rigtig kunne komme videre. Det kan jeg ikke forestille mig vil ske, men altså, vi er nødt til at være realistiske og tage højde for den situation, vi står i. Og vi er jo ikke herre over, hvordan udviklingen er i Mozambique. Og den har bestemt ikke været let indtil nu for mozambikerne. Men altså, så jo, vi vil gerne vokse, og det skal gerne blive stort. Og vi vil for eksempel også gerne have en gren, der hedder, at der kan komme folk fra nord derned for at hjælpe. Altså, vi skal ikke have nogen turisme. Altså, vi vil ikke folk, der sådan siger, så kommer vi ned og besøger dig, og så er vi ned og er med i 14 dage. Eller sådan noget. Det synes jeg bare ikke tiden er til, fordi det koster et meget stort CO2-udslip at komme derned og tilbage igen. Så hvis man kommer ned for at være med, hvilket at vi skal have på en eller anden måde etableret en platform for, så vil det være for at skulle knokle. Altså have det sjovt, knokle, være sammen med mozambikanerne, og så på et tidspunkt skulle hjem igen efter at have gjort sit arbejde. Det er også den måde, tingene er sjove på. Det er ikke sjovt at være turist og sidde og glo ud på noget vand i et halvt år. I er jo en bestyrelse på 7 medlemmer her i Fødder og Rødder, kan jeg forstå, hvor du er kasserer, og Niels Ole han er formand. Hvordan fungerer jeres samarbejde, og hvilke overvejelser har I gjort jer om organisationens fremtid? I er jo forholdsvis en ny organisation. Rollerne, hvis jeg skal beskrive det, de er sådan lidt delte. Vi har vores formand, der er rigtig meget i Mozambique, og prøver at finde ud af, hvordan forholdene er dernede, og hvordan vi helt skal skrue det sammen. Altså, vi havde kigget på forskellige modeller, og har selvfølgelig gjort os kloge, hvem der ellers er der, eller hvem ellers er i Afrika. Men jeg tænker, modeller de forælder allerede efter en 4-5 år, så nogen, der har startet noget for 10 år siden, og måske også har kørt fint med det, er måske ikke det, der er brug for lige nu. Så den der mulighed, at der er Niels Ole, der har sagt ja til at være dernede rigtig meget, for ligesom lige lokalt se, hvad har menneskerne brug for, hvad er de parate til, hvad kan de overhovedet være med til, hvad har de viden om, apropos oplysning, hvad har de brug for at vide? Altså, det vil vi ikke kunne klare herudefra. Så han er der, så kommer han tilbage og er kransekagefigur, tænker jeg, i forhold til der, hvor vi skal charme os ind for at få nogle flere penge. Fordi det er ikke bare medlemmer, der kan brødføde den her organisation, men det er helt klart også fonde, vi skal søge. Og så er vi her for at øge medlemstallet, for at rodfæste det i Danmark, eller faktisk også Sydslesvig. Altså vi har også nogle medlemmer, der er i den tyske del, og så rækker vi Niels Ole rundt som kransekagefigur, eller også som oplysningsfigur. Altså den, der har oplevet det, den, der kan svare på spørgsmålene, fordi det vil vi jo alt andet lige ikke kunne. Han er vores ambassadør, ja, både her og der. Træer til tid at vokse. De strækker sig langsomt mod himlen, slår dybe rødder og bliver en del af landskabet. Ligesom Fødder og Rødder har slået rødder i Mozambique. Men denne historie handler om meget mere end bare træer. Det handler om fællesskab, om at skabe håb i en verden, hvor klimaforandringer og fattigdom ellers kunne tage overhånd. Niels Ole Krogh, Ursula Dietrich Petersen og alle de mennesker, der er involveret i Fødder og Rødder, minder os om, at vi ikke bare er en del af vores egen lille verden, vi er en del af noget større.